CSL. Så jeg sidder her og er ved at lave et lille firma, eller har sådan set åbnet et lille firma, hvor jeg hjælper folk med at lave forskellige ting med deres mobiltelefoner, eller løser problemer med deres computer, eller software, eller hvad det nu måtte være, de sidder med. Og det er noget af det, jeg prøver at komme i gang med. Men for at komme rigtig i gang, så kræver det nok, at jeg også får lidt job eller nogle timer ved siden af, så det er noget af det, jeg også vil præsentere i dag. Det her, det er det, jeg kan. Jeg kan hjælpe folk med at bruge deres nye teknologi og gøre det lidt nemt og gøre det let for dem. Hjælpe med at løse problemer, hvis det er, at der er nogle problemer, de gerne vil have løst. Det gør jeg igennem undervisning, kurser, livestream, og jeg bruger Zoom til at lave alt det her på. Og så er nogle af opgaverne, som jeg kan hjælpe med at løse, det er også vedligehold af hjemmeside i WordPress. Der kan jeg anvende både WordPress og hjælpe med det, hvis det er noget, der hedder Elementor eller Breezy, man bruger til at oprette eller vedligeholde hjemmesiden i. Men altså, jeg kan hjælpe med spørgsmål og med at holde en hjemmeside ved lige. Så kan jeg arbejde med webshop backoffice, og det vil sige sidde og styre det, der sker på computeren, ud og skal ud og hente varerne også. Men lægge nye billeder ind, opdatere tekster og sørge for i det hele taget, at webshoppen er opdateret med de rigtige priser, tilbud og forskellige ting. Så har jeg også en merkonomisk markedsføring, hvor jeg kan hjælpe med marketing, og der er jeg også ved at arbejde lidt med digitalt salg og marketing. Så noget af det kan jeg på nuværende tidspunkt, men ellers har jeg en god gammeldags uddannelse inden for salg og marketing. Service og rådgivning er også noget, som jeg har beskæftiget mig meget med i mit tidligere arbejdsliv, og noget af det, jeg ved, jeg kan digitalt selv, er også kommet til efter, kan man sige. Og så har jeg lagt et link ud, hvis der er nogen, der er interesseret i det, så kan de se mit CV, og det kan de blandt andet finde på beskrivelsen hertil på YouTube for eksempel. Så det er der, der ligger noget, I kan gå videre med. Så henvender jeg mig også specielt til seniorer, der er 50+. Er du blevet ledig, og er du over 50? Så er der mange, der oplever, at de har specielle problemer, når de kommer ud i for eksempel det, der hedder seniorerhverv. Mange de har lidt svært ved at bruge en computer, og de ved ikke rigtigt, hvordan man skal bære sig ad med at skrive ansøgning, CV, udfylde databaser og den slags. Og det er noget af det, man først bliver mødt med, når man bliver ledig. Så der er mange, der har brug for hjælp til det her. Er i hvert fald den oplevelse, vi har af det hos seniorerhverv, så er der rigtig brug for hjælp til folk, der gerne vil lære at bruge i hvert fald det, de skal for at kunne lave ansøgning, CV og oprette det, de skal i databaserne rundt omkring Jobindex, Jobcenters og mange andre steder også. Ved siden af, der søger jeg som sagt et deltidsjob, hvor jeg kan arbejde ca. 20-25 timer om ugen. Og det skal helst være fra mandag til fredag fra morgenstunden, så jeg har lidt eftermiddag fri til at beskæftige mig med min virksomhed. Og jeg søger i området fra Faxe her i Sydsjælland og så op til København i Nord. Og arbejdsopgaverne, det kan også godt være nogen til min egen virksomhed, hvor jeg kan fakturere det ud, jeg sidder og laver. Det kan også være, at jeg kan arbejde i virksomheden noget af tiden, og så arbejde hjemmefra resten af tiden, enten på løn eller via fakturering. Så det er altså meget fleksibelt også, hvad jeg kan hjælpe med der, hvis der er nogen, der har brug for nogen, der har brug for lidt hjælp udefra. Så der er sådan set mange ting, man kan beskæftige sig med og kombinere det her på. Jeg vil gerne have et deltidsjob, eller i hvert fald arbejdsopgave til ca. 20-25 timer om ugen udefra, hvis det er
muligt, og hvis der er nogen, der har brug for hjælp, så kan I kontakte mig, og så kan vi snakke videre om, hvad det er, I skal have løst, om det er noget, jeg kan gøre. I kan se noget mere på hjemmesiden csnife.dk, og så har jeg også et link lagt ud, som sagt, til mit CV. Så hvis der er nogen, der har spørgsmål, så kan I stille dem enten her eller senere, så skal jeg svare på dem lige så hurtigt, som jeg ser det. Og så håber jeg, at der er nogen, der kan bruge det her til noget, så jeg kan komme i gang. Det, at der er den endegyldige mening med det her, det er, at jeg skal kunne klare mig selv i mit eget lille firma. Det er det, jeg arbejder på, og så altså have nogle arbejdstimer ved siden af. Så det var sådan set det, jeg havde at præsentere i dag. Så for jer, der har fulgt med, og jer, der kigger med, så siger jeg mange tak, fordi I har været med her. Og så håber jeg, at I har haft en god dag indtil nu, og I vil fortsætte med at have en god dag. Så tak for denne gang. Tak, fordi I kiggede med. Pas nu godt på jer selv, uanset hvor I er, til lands, til vands eller i luften. Så pas godt på jer selv og hinanden, til vi ses næste gang. Tak for nu. Op igen, synes.